Og velkommen til min YouTube-kanal. Nu er det vist ved at være tid for en lille film igen. De sidste par måneder er gået meget på at lave de her albumkurser, og så jeg har svigtet lidt med at lave lidt kort og sådan noget. Men nu er der nogen, der har spurgt flere gange ind til de her små forklædekort. Jeg kan jo så godt lide at bruge det her forklæde dig, så her er nogle forskellige forklædekort. Og det er jo simpelthen uendede muligheder for at lave alle mulige forskellige sjove forklæder. Og det passer lige med sådan en lille 10-10 kuvert her. Og det her er jo nok den typiske sådan med en lille food processor her. KitchenAid, eller hvad de nu kaldes. Og så lidt værktøj, og sådan, og så bliver det åbent sådan her. Det er et meget simpelt lille kort. Men der er tit nogen, der spørger mig, hvordan jeg laver de her. Så det er det første, vi skal lave. Den her er endda lidt mere avanceret. Jeg ved ikke, om man kan se det her på filmen. Men der er lidt glimmer i. Så det kan jeg. Og på grillen her er der også, og det er alt sammen den her glossy accent, som man bruger til at lakere det med. Så. Og det er den her die for Spellbinders. Jeg tror, I kan se nummeret her. Den hedder S. Den er der. Jeg ved ikke, om den kan stille skarpt på det. Sådan. Den hedder S2. 206. Og så er sådan her. Der er 4 dice i det sæt her. Jeg tror, det er omkring 100 kroner, den koster. Jeg kan ikke huske det, men lige der omkring. Og så er det den her Marianne die. Den hedder CR1246, hvis man skal søge på den. Jeg har også de der, men de er for store i forhold til forklædet, altså. Så jeg bruger dem ikke rigtigt til noget, men forklædet alene bruger jeg til alle mulige ting. Så. Men nu laver vi sådan en ligesom den her. Det bliver ideen i dag. Men det første, vi skal have lavet, det er så foodprocessoren her, eller KitchenAid'en, og så de to stykker værktøjer. Og til det, der skal vi bruge noget rødt karton og noget sølvkarton. Og vi skal bruge vores skæremaskine. Skal vi finde en? Her har jeg min Big Shot. Det er nok ikke, fordi I behøver at få kursus i den, men nu sætter vi den her, så bedre, så I kan se det. Jeg bruger den magnetiske platform i dag, så og så min. I kan se den her, den er godt brugt. Så, det er bundpladen. Og så skærer jeg selve foodprocessoren og så de to stykker værktøj. Sådan her. Kører den lige tilbage, så giver bedre at se med. Sådan. Værktøjerne skal ikke bruge igen, men foodprocessoren her skal jeg have skåret en ekstra gang. Så skal jeg lige her. Sådan. Så jeg har to. Sådan. Og nu skal den jo egentlig embosses for at man kan få alle de her ting her frem. Det gør jeg lige lidt manuelt, fordi det er altså træls at sidde og skifte på den her. Så jeg tager lige den her, vender den om. Og så tager jeg en af de her, vi bruger til blomster normalt, hvis jeg kan finde den. Jeg skal lige have min værktøjskasse.
har været min værktøjskasse. Jeg har sådan en kasse her, hvor alt det, jeg ikke bruger hele tiden, det ligger. Så har jeg den her med kugle i, og så embosser jeg bare de steder. Jeg kan nemt hurtigt finde de steder hernede, hvor jeg har, der er noget, der skal trykkes ind. Sådan. Og det er lidt nemmere, når jeg skal til at skifte plader og alt muligt andet. Vender jeg den om, og så tager jeg min sorte sværte. Her. Giver den en lille smule, og så sværter jeg her i. De kanter her, sådan der. Så det er klart. Jeg sætter lige den der væk igen, fordi så er det lidt bedre plads her på mit bord. Så sætter den sådan her ud. Og den limer jeg sammen med ovenpå hinanden, sådan der. De her værktøjer skal jeg lige have skåret en gang mere i den sølvfarvede. De skal jo ikke være røde, de skal være sølvfarvede, så der tager jeg min skæremaskine igen. Tager fat i den. Og skærer dem her i den. Skærer fat i den her. Sådan. Så. Og så har vi de to også. Så den tager vi ud her af. Sådan her. Og en her. Så fat i den her. Sådan her. Den her ved jeg ikke, om jeg kan få ud. Jo, det kunne jeg godt. Sådan mere eller mindre i hvert fald. Sådan, de er ikke så vigtige i første omgang. Det kan vi arbejde med senere. Så tager jeg min saks. Og klipper de her af, så jeg kun har håndtaget. Til den der, og den her klipper jeg af, så jeg kun har håndtaget til den her. Dejsen her kan jeg godt lægge væk igen, dem skal vi ikke bruge mere. Så tager jeg min lim, og det er lidt lige meget, hvad det er for en lim. Jeg har sådan en Scotch Tacky Glue, jeg har kommet i sådan en lille dispenser her, fordi så er det lidt nemmere at have med at gøre. Sådan her. Sætter den på her og limer den fast. Og det samme med den anden. Og limer den her fast. Sådan. Og så tager jeg lige min sorte farve, og så giver jeg den lige lidt kant til den ene side her. Sådan. Også den her til den ene side. Og så er det, men den her skal jeg også lige have limet sammen her. Man kan lave flere af dem. Jo tykkere den bliver, jo flottere er det faktisk, altså. Man kan godt lave en 3-4 stykker og sætte sammen, hvis man gerne vil have en meget kraftig sådan dimensionel køkkenmaskine. Men den her er fin, som den er her. Og så er det, man skal bestemme sig for, hvis man gerne vil have glitter på, så kan man bruge sådan en Brinkhoff Stella, den her, den hedder Clear.
Man kan også vælge en anden glitterpind. Ja. Jeg ved, der findes forskellige på markedet. Jeg smider lige min Big Shot væk, så jeg har prøvet at passe her. Jeg ved, der findes flere på markedet, som arbejder med det samme. Nu skal vi så til det show. Jeg har sådan en akrylplade her, som jeg bruger til alt muligt. Sådan er den slags her, når jeg skal arbejde med det. Og så lægger jeg mine værktøjer heroppe på. Sådan. Og hvis man gerne vil give den noget glitter, så tager man fat i sin glitterpen, og så tegner man sådan set bare her. Jeg er ikke sikker på, at I kan se det på filmen, men her så bliver det meget glimmeragtigt. Så det er ligesom sådan en metallakering, vi giver den. Sådan ligesom på en bil, der hedder metallic, ikke? Så bliver det sådan lidt flot. Jeg ved ikke, om man kan få de her køkkenmaskiner med metallic blæk, eller metallic lak, men det burde de måske overveje. Det er vildt flot. Så. Og så skal jeg have fat i min glossy accent. Jeg ved ikke, om jeg lige skal zoome lidt ind på det, så I bedre kan se, hvad der er, jeg laver. Det gør jeg lige her. Så. Og så tager jeg kom på her. Nu er den her nok ikke engang kørende. Det skal lige have den. Jeg styrer på en nål her. Sådan, se om der er hul igennem. Sådan. Så er der hul igennem. Og der skal rigelige mængder på. Det ryger ikke ud over kanten. Det skal nok blive liggende herinde på selve figuren. Men det skal virkelig... Sådan her et pænt lag. Sådan. Det flyder ligesom ud. Hvis man får lagt en plat, der er for tyk et sted, så skal det nok flyde ud sådan. Efterhånden som det tørrer. Sådan. Så er det bare at være tålmodig et par timer, så er det klar til at fortsætte. Så gør jeg det. Sådan. Jeg sætter dem altid sådan væk, så der ikke er nogen, der kan komme til at røre ved den. Så bliver de sat væk oven på mine printer langt væk, så man ikke kommer til at... Man skal nok komme til at røre ved dem, eller komme til at... Og sætte et eller andet oven på den, hvis der er sådan, man ikke sætter den væk. Sådan. Og som det er i tv, så har jeg jo lavet et sæt på forhånd, så vi ikke skal vente 2 timer på, at så lange pausefisk har vi vist ikke. Men de er her. Sådan der. En rød. Med lidt glimmer i. En skål, den her, og de 2 stykker værktøj her. Sådan, det er det, vi skal bruge til vores kort. Ellers til kortet skal vi bruge et stykke rødt karton. Og så skal vi bruge noget mønsterpapir. Jeg har her fundet 2 rester i noget Meyer-karton, som vi kan bruge til det. Men selve stykket, man vi skal bruge af, skal lige have den her af. Er det røde karton? Skal lige zoome ud igen, så I bedre kan se igen. Sådan her. Der skal vi bruge et stykke, som er 3,5 tomme
gange 4,5 tomme, sådan cirka, hvis vi kører i tommer. Jeg ved ikke, hvor meget det er i centimeter. Det kan vi se her på skærmaskinen. 3,5 tomme, det er cirka 9 centimeter. Og så har vi 11 centimeter her, det vil sige 22 centimeter. Yes. Så jeg tager 9 centimeter den her vej. Og så tager jeg mit scoreboard. Jeg er så heldig at have sådan en lille scoreboard her. Og så er det, at jeg scorer den. I kan se det igen. Her. Der. 4,25. Lige sæt den der ordentligt ind. Der. Sådan. Det er det stykke, jeg skal bruge til mit... Så. Til mit forklæde. Nu finder jeg lige min Big Shot igen. Zoomer lidt ud her, så kan I bedre være med og se. Ja. Fordi den her gang er det lidt vigtigt. Det er vigtigt, at når I sætter forklædet på, at den så ikke skærer den øverste kant. I kan se, der er en skærekant der, der lægger I den op til. Ikke ind over. Skærkanten skal være lige på, den, på ydersiden, så vi ikke får skåret den over heroppe. Sådan der. Det er lidt vigtigt. Har I ikke sådan en magnetisk plade her, så sæt lige et stykke tape på, sådan at I ved det. Men man kan mærke det. Når man lige sådan lægger sin deje på, så kan man sådan skubbe den ned til kanten hernede. Og ikke ind over kanten. Fordi den må ikke skære den øverste, som sagt. Jeg lægger den der. Og så skærer vi igennem her. Og den kan godt skære begge lag, det er ikke noget problem. Kører den lige baglæns, så kan I bedre se det her. Sådan. Og så har jeg en her, som ikke er skåret i den øverste. Kan I se det? Den her kant her, den er helt endnu. Så tager jeg mit mønsterpapir. Jeg vil have den her ternede overflade. Og så skærer jeg ind i den. Sådan. Så. Her til pynt. På det her pyntekarton her, vil jeg... På den anden pyntekarton her, tager den anden her. Der tager jeg så lommen her. Nu vil jeg have sådan en lille rose der på lommen. Måske den der rose der. Og så vil jeg have en den øverste kant. Den kan sidde med den rose på der. Sådan. Så tager jeg dem. Og vi kører baglæns igen. Nu skal jeg lige have fat i det der værktøj igen, jeg har smidt den der. På lommen her, der har jeg jo også noget embossing rundt. Og der tager jeg igen fat i min kugle dims her, og så får den lige en omgang. Ellers så skal jeg til at finde mine embossingplader og alt det andet, og det behøver jeg så ikke. Sådan her. Får den lige ned i hakken her. Så har jeg en fin lomme. Sådan. Så kan man se embossingen i den. Vil jeg tro, I kan. Ned med den også. Den her, den er der ingen embossing i, så den lægger vi bare der. Så har vi de to små huller her, skal vi have skåret. Så har jeg et stykke af den røde. Og se om jeg kan få dem her ind. Jeg satte ny tape på den her baggrund i går, så det er sådan lidt... Det er sådan lidt voldsomt. Det klæber lidt voldsomt. Sådan. Dem skal jeg bruge 4 af.
Så dem må jeg skære to gange. Hvis jeg skal finde den her, der var den. En gang mere, og den anden. En gang mere. Sådan. Det er lidt sværere for dem her til, fordi magneten her på, de ligger lidt i... De ligger lidt i nogle striber her, så man skal sådan lige være frisk med, hvor man lægger dem hen. Så har jeg skåret alt det, jeg skal bruge til mit forklæde, og jeg kan sætte min Big Shot væk. Sådan. Så skal vi ikke bruge den mere. Sætter jeg lige det hele på plads. Man kan vælge at tage det store lomme, hvis man hellere vil det. Men hvis man også skal have plads til køkkenmaskinen, så er det sjældent, at der... Så er der altså ikke plads til den store lomme, synes jeg, men det må man selv bestemme jo. Jeg sætter det lige fast her på med det samme, fordi ellers så lige pludselig en dag, så er delene forsvundet her. Det er ikke så rart. Der var den anden lomme. Sådan. Så skal vi ikke bruge den længere. Så er det sådan, at den her, den passer jo lige præcis her ovenpå. Og jeg vil jo gerne have en lille rød kant rundt om. Så må jeg tage min... Nu er det jo nemt, fordi det er jo sådan ternet noget, så det er rimelig nemt at have med at gøre. Så jeg klipper jeg en kant ind. Sådan her. Det er sådan lidt på gefühl. Og det gør ikke noget, om den ikke sådan er helt lige. Det ser man ikke sådan. Og i her på oven. Og vi tager den lige rundt i rundingen også her. Sådan. Jeg håber, I kan se, hvad jeg laver. Men jeg tager bare lige et lille bitte kant. Så vi kan se, at nu når jeg lægger den på her, så har jeg sådan en lille rød kant rundt om. Ja. Jeg tager lige og runder den også. Jeg har sådan en fin runder, så den får lige en kvart tomme hernede i bunden. Sådan at det bliver fin rund igen. Sådan. Og for ligesom at skjule, at jeg har klippet det her i hånden, og det måske ikke er så fantastisk godt, så tager jeg lige en... Så tager jeg lige noget blæk her, og giver den lige i mundskyld hundene, men det er midt på eftermiddagen, og de synes, det er sjovt at lege lige her. Som det er nok, fordi jeg står og snakker. Så sådan er det. Så vil de også være med. Så giver den lige sådan en rød kant, så det er ikke at se, hvis man ikke lige har lavet den alt for lige. Men nu er der kun montagearbejde tilbage. Jeg giver den noget lim her. Sådan. Lægger den på. Så. Og vi tager lige det øverste stykke her. Jeg folder kanterne sådan her lidt, så de stritter en lille smule. Man kan også vælge at sværte dem, men det synes jeg nu ikke sådan lige på den her. Sådan der. Man kan jo lave de her forklæder til rigtig, rigtig mange. Der er både slagter og tømmer og gartner og alt muligt. Og så som jeg har lavet der til grill og til det her bageri her. Og sådan alt efter, hvad man sådan ligesom synes. Så findes der mange erhverv, som... Der er jo også en smed og sådan lidt. De har jo også tradition for forklæder. Så sætter jeg den her. Og så tager jeg mine værktøjer her. Og sætter ned i lommen på den her. Sådan. Og den anden her. Får lige en klat heroppe også. Jeg sætter dem ikke så langt ned. Jeg vil godt have, at man kan se de der flotte håndtag, der er på den. Sådan.
Og så sætter jeg den her herover. Jeg tager lige en skumfiduser, eller to til tre faktisk, til maskinen her. Sådan. Og så sætter jeg skålen ind bagved. Sådan. Jeg skulle måske lige have flyttet den lidt, så jeg ikke lige sidder oven på lommen. Det gør vi lige. Flytter den en lille smule ud af. Sådan. Og så tager vi lige skålen med. Sådan. De små runde her, dem sætter jeg over hullerne her. For ligesom at dække en lille smule af. Det ser så pænt ud. Sådan lige at få dem sat på der. Så er det bare at sætte en sløjfe i, og så i de tilfælde at den her den er rød, så vil jeg jo sætte et skrivefelt indeni. Så. Så. Og de små tekster der, det er sådan nogle, jeg har printet ud på forhånd. Jeg synes tit, det er svært at finde nogle stempler, som er små nok. Jeg tager sådan en hip hip hurra, tror jeg, sætter her. Der tager jeg også et stykke af det her. Skal se her. Skum. Noget her. Og så skriver jeg hip hip hurra. Sådan. Ej, jeg synes tit, det er svært at finde nogle stempler, som er små nok, og så printer jeg dem ud, så er det bedre. Så er vores kort færdig. Sløjfen, den lader jeg løbe sådan igennem herinde, og sætter den lige fast med en klæber, og så laver jeg et skrivefelt indeni. Men ellers to fine kort, vil jeg sige. Så. Og som sagt, så kan man jo lave dem til mange forskellige. Jeg har de her bage nogen her. Så har jeg en kaffe ting her. Der er en grill. Og der er igen en herrebage ting. Så jeg har også lavet gardner med haveredskaber på. Og man kan lave den til en tømrer med et værktøj på. Og der er mange muligheder, men. Så det er bare at komme i gang. Jeg glæder mig til at se, hvad I får lavet, og se, om I kan finde på nogle andre, end dem, jeg lige har lavet. Så god fornøjelse, og tak fordi I kigger med. Hej.